Så er vi på vej ud af Lyon, og der er noget fantastisk arkitektur lige herovre på den anden side. Og nu har jeg jo fået gæster ombord, og morgenbord, det står jo så endnu. Men det er jo ikke noget problem, fordi nu har jeg jo fået personale ombord, så det er jo dejligt. Så er det her, at Saonnen bliver til Rune. Det vi har over på den anden side derovre, det er faktisk Runefloden. Så nu lige om et øjeblik, så starter vi ellers 320 km ned af Runefloden til endestationen. Så er vi på vej ind i dagens første slus. Og her snakker vi virkelig sluser. Det er ikke sådan nogle legetøjssluser som de andre, vi har været igennem. Den her, den er 180 meter lang og næsten 12 meter bred. Så det er store sager, vi snakker om. Så kom simpelthen de første vinmarker, jeg har set i Frankrig på hele turen. Det er da skønt, at de eksisterer endnu. Jeg troede, de kunne holde helt op. Og der tror jeg ligger et lille vinslot deroppe, så det er meget idyllisk. Og her er jo i øvrigt smukt. Det er rigtig flot, så det tror jeg godt, man kan vende sig til. Og så ligger der lige sådan et lille vinslot deroppe. Det ligger da rigtig, rigtig fint. Der har været mange fine øjeblikke sådan på min tur med ting, der var smukke og udsigter, der var rigtig fine. Men det her ned igennem Rhonedalen, det vil jeg sige, det tager sgu prisen. Det er nok noget af det smukkeste, jeg har oplevet endnu. Så det er jo... Det er jo godt, jeg skal tilbage samme vej, så jeg kan opleve det en gang til. Og det var så dagens sidste sluse, og inden for en 4-5 km, der skulle vores lille havn gerne komme der, hvor vi skal ligge over for natten, så det får vi se. Så lægger vi ellers an til landing, fordi vores havn ligger lige herovre. Det er jo altid spændende at se, når man sejler ind i sådan en havn, hvor mange pladser der er, og hvordan at forholdene ser ud, men lige nu der synes jeg, at det ser okay ud. Så nu må vi lige se, hvad der sker, når vi kommer ind. Så ligger vi ellers i havn her i Tournon-sur-Saône. Og hvis man sådan lige kigger omkring, jamen, her er jo pænt. Pigerne er gået op for at købe ind til noget aftensmad. Jeg tror, de vil lave noget tapas og sådan noget, og det passer mig rigtig, rigtig fint. Og prøv så lige at se Katimaje. Nu med solsejl. Den der fantastiske konstruktion, som jeg kreerede sidste år, den har endnu en gang slået til, fordi at solen bager ned fra en skyfri himmel, og man er nødt til at have et eller andet sted, hvor man kan sidde i skygge, og hvor der dels er luft.